her det sidste stykke tid, der er jeg begyndt at gå og lede efter stumper til et projekt, som jeg vil lave her til vinter, når det bliver rigtig dejligt koldt udenfor, og man skal have så meget tøj på, for man kan holde varmen herinde i værkstedet, så man kommer til at ligne en Michelin-mand. Og den anden dag, der fandt jeg så det her gammel udtjent husvandværk, som godt nok ser rigtig fin ud stadigvæk, men den virker ikke mere. Og herpå der sidder der nogle dele, som jeg kan bruge til det projekt, fordi blandt andet så kan jeg bruge de manometer, som sidder heroppe, men det vigtigste det er tryktanken, som sidder hernede. Elmotoren og pumpen og nogle af konsollerne, de skal rykkes af den og smides lige så langt væk, som det kan lade sig gøre. Og så skal de bruges til et totalt tåbeligt og meningsløst projekt, og nogen vil måske sige, hvorfor pokker gider du at bruge din tid på det? Fordi det, som det her det går ud på, det er, at jeg vil prøve at bygge en kanon.